Jamen altså, de der gutter, det er de tre musketerer fra det er Dumas roman, ikke? De tre musketerer, den er jo lavet i adskillige versioner, både film og teater, og jeg skal komme efter dig. Den sidste version, det er en gal svensker, der har lavet den. Og han har så poppet historien op, Dumas historie op med fede hits fra 80'erne. What do you know about rock? What do you know about rock? What do you know about rock and roll? What do you know about rock and roll? Ja, fra 1948 så i midten af 80'erne, der var jeg sidst i 30'erne. Jeg er jo en 60'er barn. Det vil sige, at da de begyndte med deres mærkværdige 80'er musik, der, så stod vi sgu af, os 68-generationen. Vi stod simpelthen af og fortsatte bare med at dyrke vores stjerner fra 60'erne. Men jeg glæder mig sgu som en lille barn til at skal, ikke genopfriske, men til at skal lære 80'er sange på ny.